Velkommen til Tabster 2 Remix er fuldt i gang, og jeg har spillet det sindssygt meget, så jeg kan fortælle jer om alt det nye, der er kommet, og hvad der kommer til at ske de næste par uger. Tabster 2-mappet er tilbage med nye steder, f.eks. her ved Snoop Dogg. Vi har fået nye mythics, nye items, de har biler, der kan hoppe, og meget mere endnu, så husk at se videoen helt til slut, så du går glip af en eneste ting, for det har du ikke lyst til. Er du ny på kanalen, så glem ikke at abonnere, det gratis, så kunne være mega fedt. Hvis du kan få fat i det nye ballpass nu, så husk at bruge kogonen til i items, om det støtter mig, og jeg får en del af det, hvis du køber noget. Tak til at der bruger den. Og du kan som altid hoppe ind og tænke med sindssygt fed merch ud på kogonen.dk. Og her der har vi altså jeg tager to spårnøen, og det ser så fedt ud, og nu skal jeg så op i battlebussen, og så skal jeg fortælle jer om ja, alt sammen. Og der er jo mappet, ser altså så fedt ud. Har Misty Meadows, Sweet Hill Row, og Lazy Link, så ja, alt det andet. Og hvorhen skal vi så et eller andet herinde? Det er jo et meget godt spørgsmål, fordi Snoop Dogg Pound dernede, eller Dogg Pound, som det hedder, er altså sindssygt meget gang inden. Så jeg tænker måske, vi kan starte med at tage til Steamy Stack, som ligger helt deroppe. Så der er altså en lille flyvetur op til. Og i den nye sæson her, eller den nye chapter her, der er altså der er tre bosses. Den ene boss rundt ud på den der båd derude, som vi kan se. Og så er der ja, Snoop Dogg, han går rundt ved ja, Dogg Pound der på midten. Og så har vi et og en, som går rundt helt herude ved The Wick. Og som I kan se, så altså, jeg har været på hele kortet. Så jeg spiller det utrolig meget, siden det kom ud. Så jeg kan fortælle jer om ja, alt sammen. Og så er der også tre mythics, altså til Antinas Kaboombo. Den er rimelig god. Den finder man altså ja, herude ved The Wick. Og så har vi Snoop Dogg Drum Gun. Det er ligesom Midas' Drum Gun. Den var med i chapter 2, sæson 2. Det er altså ja, ved Dogg Pound her. Og så ude ved den der båd derude, som I kan se. Heromme bagved, der går Meowdas rundt. Som er en blanding af Midas, som jeg er på nu. Og så katteskinnet. Men der går det skin altså rundt. Der får man sådan en pew-pew-rifle. Du bliver allerede skudt efter. Okay, det er altså rimelig hurtigt. Men lad os se, hvad vi kan. Jeg får våben. Første test, der var en AR og nogle minis. Den kan vi lige få ja, poppet en gang. Og får vi så i næste test en shotgun. Nej, men der har vi drum gun. Den er altså også sådan rimelig god på tæt afstand, men ja, på lang afstand. Den er altså knap så god. Lad os se. Okay, big shield. Er der en, der lander heroppe nu? Jeg tror, der er. Okay, det er meget spændende dig. Lad os lige prøve at være top til dig. Hvorfor skal du hen til min bygning? Ham med drumgun. Oh! Yep, det var første kill. Super. Havde du ikke et våben? Jo, du har en shotgun. Så tager vi den med. Og endnu en chest. Der er en tag. Jeg tror faktisk, vi tager. Og så noget nyt, som man virkelig skal være opmærksom på. Det er, at i ja, tidligere sæson, tidligere chapter, der var det altså projektiler, man skød med, kan man sige. Hvor når man skulle ramme nogen, så skulle man sigte en lille smule foran dem. Men her i chapter 2, der skal man altså ja, sigte direkte på dem. Så her, hvor min sigtekorten er, hvis jeg vil ramme en, der står derovre, så skal jeg sigte lige præcis der. Og selvom de ja, bevæger sig, så er det altså blevet ja, helt skal nu. Så skal man lige være opmærksom på. Jeg tror altså, der var en til, der landet her. Lad os lige prøve at se, om vi kan ja, finde dig inden så videre. Jo, der er fodtrin. Lad os sætte en kiste op. Lad os se, om vi kan få noget godt. Der var bækse, du kan tage med. Og så kan man også opgradere en svum. Hvis jeg vil opgradere den her, så skal jeg så bruge 100 med til hver ting. Det er meget god, man kan det. Så han går rundt her et eller andet sted. Ja, den er altså herop. Kom så. 22. What? Hvor skal du hen, makker? Du er altså gået ind for igen. Så kan vi lige få et par på din bæksel, fordi det kan bare en lille smule. Du står altså lige hernede under. Du gør sådan her. Så bare lige at kaste alle sammen. Du kommer sikkert op igen nu. Jeg ved ikke, hvor du er. Er det, end du er gået ind et sted? Storm kommer altså også nu. Så jeg ved ikke, om vi bare skal have sats. Hvor var du? Og så? Ja, perfekt der. Okay, super. Så har vi medkættet med. Og næsten der kan vi også holde. Perfekt. Og skal vi faktisk bare hen til ja, silo her, fordi der kan man altså ja, flyve ind i dem. Lad os bare komme ja, derovre til at flyve ind i ja, næste zone. Og skal altså også fortælle jer, hvad der kommer til at ske i ja, næste par uger. Så nu er det bare op her. Og så kan vi se Dirk Dogs dernede. Det ser altså så cool ud. Og den her glider her på, det er altså ja, Victory-glideren. Lad os prøve at tage videre hen mod Frenzy derovre. Og det, der kommer til at ske senere den her uge her, det er, at ja, Eminem kommer. Og så har den der restaurant Mom Spaghetti. Og så vil det være hen ved ja, Grotto. Så han kommer altså ja, senere. Og så i ugen efter, der vil vi få Icy Spice hen ved ja, Shark. Der vil hun få sit sted. Og så har vi ja, ugen efter det, der vil ja, der komme et eller andet med Juice WRLD. Måske en koncert. Ingen ved helt 100% med den. Der vil altså få et gratis skin af ham. Så det er ja, ret fedt med alt det, der kommer. Og jeg overvejer at tage en pump med den. Jeg så godt tænke på at finde en i ja, lidt af der guld. Så vi ikke lige kan ja, åbne en i en chest her. Så kommer en bil. Så er der altså fejl. Kom så herover. Ej, ikke køre væk. Jeg tror bare, du ja, du kører bare væk. Så går vi der også i bilen her. Så det, der kommer med de her biler her, der hvis man holder mellemrum med, eller der, hvor man ja, bremser normalt, så vil jeg altså ja, hoppe sådan her. Og så fortsætter, men jeg tror, det var en fejl, fordi der altså ikke nogen her. Så vil jeg altså ja, hoppe sådan her med bilerne. Det ser altså så sjovt ud. Jeg løber også en helt derovre. Lad os prøve at køre hen sammen, så vi kan køre ind i der. Åh, du blev ramt ret hårdt. Kom så. Ja, jeg fik dig med bilen. Ej, hvor fedt. Så der er en til hernede. Her kan vi også stjerne ind i. Nice. Og når du der, lige ud.
Det var endnu en kill. Super. Og jeg tror ikke, jeg har noget, vi kan bruge. Nej, det ser ikke sådan ud. Lad os prøve at tage videre igen. Videre hen mod Dogpound. Men noget andet, der kunne være ret fedt at finde. Det er altså en grappler. De er også tilbage igen. Og så har de altså 20 skud i sig. Så det er meget lækkert, at de kommer tilbage igen. Og det er så fedt sted, det der Dogpound. Som vi ser, så er palmerne, de er guld. Så de prøver at køre ind til indgangen. Der er sikkert nogen, der har taget Snoop Dogg ud. Så render rundt med den der drumgun, der han har. Så lad os gå ud her, så vi kan få i testen. Der var en harpun. Den kan vi da godt tage med. Så har vi Porter Fort. Og når man kaster den, så får man sådan et der kæmpe fort. Og så kan man bruge det meget godt i Azure Build. Så der har været rimelig godt lootet og fejlet herinde. Jeg kan i hvert fald se skud her. Ej, så er det bare sådan en der NPC, der går rundt. Og noget nyt, der også kommer, når man spiller Duo Trio eller Squad, der man kan shake down. Så det har været en Duo kom i spillet, så kunne jeg shake, og så kunne jeg se, hvor jeg andre lige går rundt. Nu markerer den så kister og sådan noget. Men ellers så havde den altså markeret den anden spiller. Og så er der sådan nogle her kister rundt omkring. Og den der kan altså ikke åbne. Så skal jeg enten klæde mig ud, eller tage ham der lige har knocket. Så siger jeg, prøver at gøre det. Hvis jeg kommer ud, og så går ned her, så er han altså herovre. Hvis vi lige tager ham op, så skal vi op til kisten. Og så skal vi gå hen nu. Og så skal han der. Så kan vi altså have lov til at åbne kisten. Der har vi en bandits bazooka. Den kan man heal med. Og lad os prøve at tage den med. Den fylder altså to slots. Og den næste zone igen, den er altså også bare videre den her vej her. Så jeg tror faktisk bare, vi skal videre igen. Og så er både her, de er altså også med. Så hvis vi går op på den, og den bliver selvfølgelig helt guld, fordi jeg har Midas på. Og Midas, den kom faktisk ud i, hvad var det, chapter 2, sæson 2 eller sådan noget. Så det passer så godt, at jeg har Midas på. Så lad os lige prøve at køre den her vej her. Hvordan spiller? Kan vi skyde? Har ham det ikke? Så går vi ud. 22, 50. Ej, du skal da ikke bare svømme videre. Så prøver vi altså drop gun. Og den laser så meget. Og du har en scoped assault rifle. Den er ikke så god. I stop på mat, så skal vi tilbage igen her. Og sned på, der kun er 12 andre tilbage. Vi har altså 5 kills. Og derovre, der er en rift, men det er altså til Azure Build, den er kommet. Fordi ellers at komme op af her, det vil være ret problematisk. Og nogle gange kan man gøre noget ret sjovt. Når nogen kommer og svømme deroppe, så kan man gøre sådan her, så man blokerer det her vand hernede. Hvis der kommer nogen, så vil de dø til fall damage. Så hvis der er nogen, der kommer og svømme deroppe nu, så siger jeg bare held og lykke med at overleve, fordi så skal I være meget hurtigt, hvis jeg har en grappler, fordi ellers så er dødt til fall damage. Men der er også en rift her om bagved. Lad os hoppe ind i den. Så bare se, hvor vi kan finde nogle fight. Der har bygget dernede. Der er også lazy links derovre. Der må næsten også være nogen. Kan så skudt den her vej herinde ved en lazy links. Hold op, en fight, de har haft. Og sådan en bil nu. Kom her. Og så. Au. Det er en, der rammer sindssygt godt, det der. Yep. Og du er inde i min boks nu. Ja, ikke så godt. Jeg skynder så hele med den der. Så skal vi så bare prøve at komme lidt væk, fordi jeg tænker, der er sindssygt god det der. Og så på minis. Nej. No! Du fik mig. Jo. Okay, så nu prøver vi altså at lande herude ved The Wake, så vi kan få Tantinas Kaboombo. Den er altså ret god. Jeg kan ikke komme hele vejen derud. Og der er en, der har en bedre landingstrål end mig, så den er altså hernede til at starte med. Og lad os se, hvad kan vi få. Der har vi en SMG og en kiste herinde. Der var jo rocket launcher. Så skal vi også lige få snubbelt det her sløb her, inden vi tager derhen til. Så lige at kunne finde en shotgun. Det kunne være ret lækkert. Kom så, please. Nope, men der er dualis, de er altså også ret gode. Og så er der et hus tilbage, vi jeg skal hen til The Wake. Så lad os se, hvad det gemmer på. En kiste. Og vi tager shotgun. Den snupper vi. Så må vi hellere lige tage medkittet med. Så skal vi altså derud til nu. Vi snupper sådan nogle mats, der altså er meget godt at have med. Bossen går altså rundt derop, som I kan se. Jeg kan ikke helt finde om de to personer, der fighter nu. Så vi må hellere lige gå herop. Og der er fodtrin, men det kan altså være en AI. Var det ikke? Du ramte hårdt. Nice, det var første kill. Jeg ved ikke, vi tager assault rifle med. Selvom de her dualist er altså stadig rimelig gode. Ja, der er en herovre. Her. Og så. Hey, jeg ramte ikke. Du har vist buen nu. Så gør vi sådan der. Grib den. Du kan gribe en til. Jeg fik dig. Okay, det var en sindssyg rocket launch lige der. Så tager vi grappleren med. Den er også mega fed. Og så skal vi bare lige have fundet bossen, om hun stadig rundt herovre. Det gør hun ikke. Hun er altså er gået den anden vej. Og nu går hun herom bagved et eller andet sted. Yep, der er hun jo. Ned og tage hende ud, fordi vi skal altså have den der boombo nu. Og til jer med det samme. Det kan kun gå for langsomt. Og et par skud mere. Sådan der. Og så lige få NPC'en ud. Nice. Og nu er hun altså på vores hold hende der. Så tager vi hun med. Kortet, det skal altså herned til. Lad os lige komme ned og få åbnet volden. Og også en rift bagefter, vi kan tage. Så det er virkelig godt det her. Så lige ind med kortet, den er væk her. Sådan der. Så skal vi tage ind til volden. Og så ser vi for herinde. Og den her boombo her, den når man skyder med den, så gør den altså sådan der, hvor den eksploderer. Og så skader den altså 100. Og hvis man rammer, så er det 115. Så man behøver altså ikke at kunne ramme folk helt præcis for at gøre skade med den. Bare man rammer tæt nok. Altså det, der gør den ret godt. Vi har godt nok også for mange papkasser. Dem kan man altså jeg også bruge sådan her. Så hvis jeg sætter mig, så kan man sidde i en papkasse og gemme sig. Dem var der godt nok mange af. Altså de
Hop ud igen. Er der så andet, skal med? Det tror jeg ikke, der er. Så lad os bare holde S4. Så det er ind i riften, så vi kan finde nogen at bruge den her boombog på. Der er et airdrop på noget her om bagved. Lad os prøve at få det åbnet der, så vi kan få noget spændende i det. Lad os komme hen og se på det. Så kan vi bare skudde det ned sådan her. Så kommer det hurtigere ned. Lad os se, om vi heldigvis har fundet noget godt. Der er crash pad, men ellers er der ikke så meget. Så lad os bare tage minis med. Og stinkbombs, de er altså også tilbage igen. Hvis man kaster dem, så er det sådan en der gasbombe, den laver sådan en røgsky. Hvor man altså skader, når man er inde i den. Så hvis man er i den, så skal man i hvert fald skynde sig ud. Måske bare gå ind i bilen her. Og så, så kan jeg finde nogen. Måske har vi Holly Hedges. Der har været nogen, men tror ikke, de stadigvæk er her. Jeg er sikkert taget videre, fordi næste zone den er altså meget langt væk. Så i stedet for kan vi bare køre ind til The Reaping Woods. Forbi der, se om der er nogen, der vil fight herinde. Jeg skal bruge den der explosive bue. Jeg skulle her bagved. Så skal vi så meget den vej. Hvor de fighter der. Så lavede vi buen. Op. Ej, tæt på. Han får 115 hvid. Du er så stille. Så skal vi grapple. Yeet. Du prøver at løbe. Det kan du godt lade være med. Og hvor er den anden spiller så gået hen? Hvor du sidder henne? Kæmper dig. Ej. Han er hårdt. Prøv så. Ej, til skud. Yep, det var et tilskud, du fik der. Og har du noget spændende, du havde en blå tag? Lad os få den med, så de får healet en gang. Så ligger nok lige med to kills der. Og der kunne jeg altså se, hvordan den der explosive bue bare fjernede ham, der løb herude. Selvom jeg ikke ramte, så ramte jeg tæt nok. Og så gjorde den altså 100 skade. Du har faktisk en guldpomme. Den skal vi med. Den er så god. Så lad os hoppe ind i bilen igen. Så kunne vi eventuelt køre hen til det der savværk, hvor vi lige var. Fordi jeg tror faktisk, man kan opgradere sit våben derovre. Hvis man kan det, så skal vi lige prøve at opgradere vores assault rifle. Den skulle meget gerne være inde i midten her, hvis den skulle være. Der. Det ser sådan ud på kortet også. Så lad os se. Yep, jeg husker rigtigt. Så ser vi op for det, så får vi altså en skar. Og så får det igen, så den bliver guld. Det er vi nødt til at gøre, fordi altså, vi har ikke så mange match nu. Vi har lige fået to kills herovre. Hvis vi bare tager deres match igen, så er vi fuld match. Så det er altså en meget cool måde, man kan opgradere sin våben på. Så hernede der er match. Så går vi lige sådan her. Så er vi allerede fuld sten igen. Og så bare lige finde den anden person. Vi var herovre. Så går vi ud. Så tager vi din match. Så det eneste mangler nu, det er faktisk bare tre. Og det er det nemmeste af farm. Lad os lige få hugget noget af det. Og så skal vi også lige huske at få spist nogle af de her svampe her, sådan, så vi kan få fuld liv. Eller vi kan tage helt forbi sløbe, som ligger lige dernede. Fordi der er helt vildt mange af de der sløbe barrels. Lad os egentlig bare tage dernede til. Og der er sløb her. Så mangler faktisk kun 5 liv. Kan jeg bare køre ind i den der? Lad os se. Det kunne jeg godt, men det talte ikke. Det ligner det talte, men sådan der. Så er vi fuld liv igen. Og vores bil den har low fuel. Men så er det godt, vi er i næste zone. Og der er en der lige fremme. Ej, tæt på rammen. Og så en bil der. Og zip. What? Du hopper sindssygt højt. Okay, der er mange personer her. Jeg tror, det er lidt dumt at tage det der airdrop der, fordi vi heller ikke brug for noget i det. Men her der står vi heller ikke det bedste sted. Lad os bare komme lidt tættere på. Og så. Bum. Du tør ikke. Ej, så er du så sent der. Hvad sker der for det? Du må få den der. Nice. Og du ramte hårdt. Du skal bare ramme en til gang. Der er en enkelt, der også skyder nu. Jeg tror bare, vi tager ned her. I den her fight, den får vi altså ikke noget ud af. Så ind i bilen. Så er dem, der kører væk, fordi vi skal altså vinde det her spil her. Jeg skal ikke dø til, der er en anden, der skyder fra oven af. Så lad os lige prøve en hurtig gang, og så jeg tager droppet nu. Så vi kan få et big shield. Det kunne vi ikke med den. Der er en ny grappler ind i bilen igen. Så bare køre væk, fordi så må vi fight dem på et senere tidspunkt. Om ikke så lang tid. Ned på at kunne have to tilbage nu, hvor vi stopper på toppen af Slurpee. Bare ikke se nogen af det der. Det er min NPC, der kaster nades. Der er kun én tilbage. Og nej, jeg kan ikke se nogen krone på mappet. Det ville altså været meget smart. Men det er en, der har Snoop Dogs, hvad hedder det, drumgun. Spørgsmålet er bare, hvor du er henne. Det er næste zone. Ej, den går længere derinde mod. Jeg tror bare, vi prøver at løbe. Og hvis vi kan, så skulle det være sindssygt fedt at komme op på bakken deroppe. Sådan, så vi er højt oppe. Især når vi har den her boombo. Han er deroppe. Jeg så ham lige. Så vi skal op helt herude i kanten af stormen. Og så er det en dronespad dernede. Han har set mig. Ja, det er katten, han har som NPC. Det må betyde, at han er tæt på i nærheden. Jeg ved ikke helt, hvor han gemmer sig hen, så lad os bare skyde med katten ud. Ruller dernede. Nej. Jeg er så stille. Så skal man få på minis. Så dør jeg. Og jeg pauser lige videoen, for efter det her game fik jeg en solid førsteplads. Den sidste er lige hernede. Han får 98. Kom så. Ham igen. Jeg har fanget dig. Jeg har ramt den. Og så vandt vi altså. Så ja, det er altså den nye sæson. Klem ikke at like videoen. Ellers bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.